kigge her. Nu kommer der en tog. Så er den ind over pladsen, jo. Ja, ja. Hvad skal du hernede af? Ja, det var tanken. Okay, det må du gerne. Tak.
Hvad? Ja, du står dernede. Det er bagmanden, der skal lige passe på. Så hold da lukken til dernede, bagmand. Du skal huske at lukke den ned. Thank you.
du skal høre. Den der... Ja, hvad er det? Det må man sige.